hedder Christine. Og jeg hedder Lunde, og vi er afviklere på innovatøruddannelsen, og vi glæder os utrolig meget til det her forløb skal komme i gang. Vi er altså de praktiske griser, der sørger for, at tingene klapper. Og hermed en lille oversigt over de følgende måneder. På modul 1 i dag, den 25. februar 2009, er I på Amager, som I kan se, så det hele skulle gerne være klar, nu I ser denne videopræsentation. Og modul 2 foregår over 2 dage i London, og der går det stærkt. Programmet er effektivt pakket, og vi starter, som I ved, kl. 05.30 i Københavns Lufthavn, tirsdag den 24. marts 2009, og lander igen i Danmark onsdag den 25. marts 2023. På modul 2 får I også os at se i levende live, da vi afvikler on location. Vi skal sikre, at I kommer fra A til B, uden for mange besværligheder og ikke mindst til tiden. Vejret i London er lidt vådt en gang imellem, så husk jeres regnslag, og på den måde kan vi også altid finde jer. Der er fuldt program, som sagt, med en masse spændende, relevante indspark. Vi har dog ikke glemt Londons gode shopping og ikke mindst muligheder for socialt samvær. Modul 3, fredag den 17. april, er i Performance House i Silkeborg, og der skal præsteres. Vi vil ikke selv være til stede, så vi overlader jer trygt til Jeppe og Kirsten. På modul 4 vil hverken Kirsten og Jeppe eller vi være til stede, da det 20. maj er lokal benspændsdag. Vi ved på vores fodbolderfaringer, at glidende tacklinger kan være konstruktive, men husk nu ikke at være sure på hinanden, når dommeren fløjter kampen af. Vi glæder os meget til resultatet af denne dag. Og netop resultatet har vi mulighed for at se den 9. juni på den store afsluttende konference, og vi skal jo selvfølgelig lige sige, at vi er begyndt at sælge billetter. Så god fornøjelse. Og vi ses i lufthavnen 05.30.